Hej Jomfru, velkommen til din læsning her på Sorgtester. Jeg har lavet et nyt setup, så jeg har to skærme. Fortæl mig, om du synes, det smadrer godt eller vildt irriterende, at du kan se bordet og kortene. Jeg har også besluttet at ligesom fjerne måneden fra læsningen, fordi at tid og rum eksisterer i den magiske verden, i den spirituelle verden, der er det jo opløst. Og læsningen er ligesom designet til, eller intentionen med læsningen er, at så mange som muligt jomfruer, både om det er sol, måne, ascendant, Venus, North Node, ligesom kan få noget ud af den. Det vil sige, at man kan være meget, meget forskellige steder på timeline. Noget har du allerede været igennem, noget står du lige præcis midt i, og andet er sådan, what? Det er noget, der kommer til at ske. Så tag, hvad der resonerer. Hvis du alligevel, hvis du har fulgt mig i noget tid, og du godt kan lide det der med at sådan, lige få et månedligt check-in, jamen så tryk på den der notifikationsknap dernede, klokken. Altså subscribe, og så ved siden af der en klokke, så får du at vide automatisk, når jeg uploader noget, hvilket jeg jo gør en gang om måneden, cirka omkring fuldmåne. Er der andet, jeg skal sige? Ja, hvis du synes, at denne her læsning resonerer, den taler til dig, den healer dig, den giver dig overblik, så er der en udvidet læsning, som kan tilkøbes for 111 kroner. Der er et link nedenunder til Gumroad. Og derinde er det stort set noget, der minder om en privat læsning, for det er tit bare dig og mig, der havner ved at være inde i det rum. Ligesom i de gode gamle chat rooms back in the days, inde bag i med det røde. Lad os se, vi starter med Bob Noon. Her bare for at se med deres sorte pærkort, hvordan går jomfruen og har det i øjeblikket? Hvad sker der? Jomfru. Out hunting, man. Så som om, du lige har været ude og skyde lidt vildt ind her. Du står og puster lidt af røgen, krudtslammet. Du har fået lidt med hjem. Du har fået et kattedyr og noget andet vildt. Du har været på listetog. Du har de røde huser på. Og en fjer i hatten, en fasan, nedlagt sidste år. Det er en ræv. En ræv og noget. Kaniner, fasanen og muligvis en frø. Jeg ved det ikke, men det er i hvert fald out hunting. Du er på jagt, du har lagt dig på lur, du har allerede nedlagt byttet, luret, hvor ræven har sin hemmelige hule, øget dig på det perfekte kald. Groet et matchende overskæg, der er sådan en eller anden tysk lyger pistol på der, pium, på en eller anden måde. Det larmer ikke, når du er ude i vågen, i de vilde våger. Lad os se her. Hvad kan vi ellers få at vide? Godt, lad os lige tage de små morskabskort. Lad os se temakortene, som jeg kalder dem. Jeg ved ikke, hvad det er, eller hvor de er fra. De er kommet med hjem fra et loppemarked. Slangen. Igen, altså naturen, jagten, eller skifte ham, udvidet opfattelsesevne, kundalini-rejsning, ekstrem fornemmelse af energi. Du er virkelig alert i øjeblikket, jomfru. Lad os se. Hvad siger Pippi? Der er en virkelig kraftig sådan manifestationsfølelse omkring dig. Der er noget, du virkelig gerne vil have. Du har tunet ind på noget her, jomfru. Lad os se. Hvad siger Pippi?
Næsting, altså self-care, self-health, bending the rules, hjælp, omsorg. Du, jeg får at vide, at du lægger spor ud, du lægger sådan små lækre kager ud, så folk kommer til at finde dig. Lad os se, om vi får forklaret denne her bagesituation. Det kan også være, at du står og er lige ved at bage nu i dit køkken, og så er det en konfirmering til dig. Du har lige fået at vide noget om, at småkager er sunde, eller prøv de her rugkiks, knækbrød, sådan nogle ting, får jeg med ind. Så lad os se, så er det i hvert fald bare hej og velkommen. Meget optaget i øjeblikket. Altså der er jo lige kommet jomfru i månen i jomfru. Og altså når man har det, så er man altså ret glad for det hjemmelige sysler. Man er glad for at rydde op og gøre klar, man rydder ud, man laver forårsrengøring. Det er længe sket. Du er ved at organisere dit køkken. Du er ved at måske bage eller henkoge det sidste af det gamle, for jeg ved. Det kan også være noget sådan nye investeringer. En eller anden form for, jeg ved ikke, remake baking er det, jeg får at vide. Hvad er du ved at skrive en kogebog om vildt og garniture? Lad os se her. Hvad sker der for jomfru? Et mådehold. En holden tilbage på energien. En mysteriousness, en intensitet, altså det her med at sidde helt stille, næsten ikke trække vejret og lure. Igen, en spænding, men ikke, en spænding, du ikke lige umiddelbart deler med nogen endnu. Du er lidt hemmelighedsfuld, du er ved at forberede noget, for jeg ved. Uha, 10 svært, der er noget her i din omgivelser, som gør rigtig ondt. Det kan være nogle gamle barndomstraumer, som er blevet highly triggered. Det sidste svær ind, det sidste knivstik, som virkelig ikke bare har givet dig en rem i huden, men som bare har altså devastated dig forholdsvis meget. Det kan være, at du har været udsat for mobning, for harsh kritik. Eller at nogen har sagt dig nogen for dem at se sandheder, som lige var prikken over i'et, og altså nu er luften gået totalt ud af ballonen. Noget, der går rigtig ondt, noget mentalt, som nærmest ingen gang orker at være bekymringstanker og cirkulært længere, det er bare, at jeg lægger mig fladt ned. Det, du tænker på, og det, du sådan er meget opmærksom på i din bevidsthed, det er altså Ten of Pentacles, som er hjemmet, ægteskabet, det solide, det fundamentale. Altså igen, her kommer du jo igen med de 10 mønter, som ligesom er topmålet for, hvad mønterne kan. Det er hjemmet, det her. Der er en lang, smuk allé ind til et hus med en trappe og en ansats, noget benved, et køkken inde bagved, altså familiehjemmet. Højborgen, får jeg at vide. Så etableringen af det hjemmelige er virkelig noget, som går igen. Jeg vil næsten, altså hvis det ikke havde været næsten højsommer eller midt i sommeren, så ville man sige, der er noget omkring jul. Måske er der sket noget, som har trigget alt det her omkring julen med din familie og forberedelserne omkring det her.
Dit ubevidste har også antennerne ude. Altså dit ubevidste er virkelig nysgerrig, er gået i studio mode, altså modus med at indhente så mange informationer som overhovedet muligt. Altså det kan være, at du er ude og fiske efter informationer, muligvis efter nye arbejder, nye boliger, nye partnere, nye indsigter omkring dig selv. Virkelig analytisk, og det her med at sammenstille informationer med hinanden. Det kan også være, at du er ude og totalt lurer folk af på nettet, altså at du faktisk stalker. Men du har ligesom lagt hjelmen lidt af. Du har åbnet for spjældet, åbnet for hovedet, for kronechakret, for sådan, jeg skal have det her information nu. Jeg skal forstå, hvad det er, der foregår. Hvorfor er det, at det kommer til at gøre så ondt? Hvad er det her for en trappestige, som ligesom, eller brændestabel, der ligesom falder ned over mig i smerte? Jeg vil derop, jeg vil ud, jeg vil væk, for jeg ved. Det kan også være, at du planlægger, at nu har det gjort så ondt, du har været i en syg, depressiv, tung, selvskadende situation, og nu drømmer du om, altså alene i vildmarken. Hvad der er sket umiddelbart før i tiden, er igen dit eget element, mønterne, Queen of Pentacles. Det er tit og ofte præsenteret som en ægtefælle, en muligvis en fraskilt, en mor, en forældre, eller en far, køn er jo ophævet. Så. Men en, der er sådan ret højt på strå, en selvstændig, en, der er self-sufficient, en, der muligvis hører til inde i det her hjem, i familien, i ægteskabet, i kollektivet, men som en høj position. Det kan også være din egen independence, som lige er sket, og nu er der trigget et eller andet. Lad os se på det. Death, nemlig lige præcis. Det er en totalt, og du går gradvist efter det, altså step by step, jomfru. Har det gjort ondt længe nok? Der har været nok af stikpiller, nok af små prikken, nok af nok. Og så tager du en syg transcendering direkte over i transformation, død, genfødsel. Igen, hammen, altså du skifter simpelthen ham. Nok var nok, og det har du gjort, fordi du har været inde og virkelig undersøgt. Du har fået sat nogle prioriteter rimelig klart for dig selv. For sådan, hvad er det, jeg vil have? Hvad er det, der gør mig lykkelig? Altså stabilitet. Hvordan får jeg det? Med hvem er det muligvis denne her figur? Og virkelig været inde og studere. Du har muligvis været i parterapi, i terapi hos en ældre, modtagelig, feminin karakter, som så har fået sat de her ting sparket godt og grundigt i gang. Til at du nu sådan, okay, next. Kill your darlings. Prøv eventuelt at tjekke, hvad ræven, fasanen, villanden og frøen er for spirit animals. For det er dem, du har været ude og hente kraft fra. Og slangen selvfølgelig. Ja, for du er nemlig i dit, du ser dig selv som værende ret intuitiv. Igen, altså virkelig high alert og secretive samtidig. Altså, du har fået en hel masse informationer downloadet. Du har muligvis skrevet dem ned, holdt styr på dem, analyseret dem for og imod hinanden, lavet nogle opskrifter for dig selv, for hvad der er velvære, hvad der virker for dig. 10-10, altså det er en total end of cycle. The High Priestess er ikke nødvendigvis særlig kommunikativ, så der er det her hemmelighedsfulde omkring dig. Der er noget omkring din viden, din nye bevidsthed, som du ikke nødvendigvis deler med nogen.
Din omgivelser er i fast ascension forward. De er også i transformation. De har også lagt noget bag sig. De er også i gang med at transcendere eller advokere, får jeg at vide. Men det her med sådan at have overgivet sig og simpelthen bare formået at tømre og tæmme både hjertet og det spirituelle eller hjernen. For det er det, der er spændet. Det er det, der ligesom er spændet. Det er det, man, det, er det der rykker en forfra. Det får jeg at vide. Okay. Så det kan være en recycling ting. Det må give mening for nogle af jer derude, det ord, det kommer ind her. For husk, at jeg jo fanger både din energi, der er, der kigger nu, men jeg er også altså, muligvis crosswatchers, altså nogen, der har jomfruen ganske kær, og som er sådan nysgerrig, lige sådan sned sig ind for lige at høre, sådan, hej, hvordan går det med min elskede jomfru i øjeblikket? Og det kan man jo godt forstå, at man kan blive nysgerrig på. Så hej crosswatcher og velkommen til. Ordene jeg siger, måden jeg siger dem på, billederne på kortene, alt sammen er noget, som kan være tema eller noget, som du arbejder med, eller som du genkender, som er det, der vækker genklang. Det er jo universets måde at sige, den var til dig. Håb og frygt er at gå og stå og være selvstændig. Ni mønter igen, altså du er utrolig velrepræsenteret her i dit eget oplæg. Ha' sig selv nok, stå stille og rolig, være modtagelig, vide hvad man er værd. Vær afventende, vær lidt højstemt, ærbødig, forelsket, uskyldig. Men selvforsørgende. Og altså utrolig romantisk, når man siger forelsket, så bliver det straks konfirmeret med ja. Det er true soulmate. Hvis du har en specifik i tankerne, så er det her en konfirmation på, ja, det er det. Trods svir og smerte, konflikter og alt muligt andet. Gråd og tænders gnislen, så er det en true soulmate, som du har mødt der. Det er true judgment day. Man vækkes fra de døde. Man ser livet på en helt ny måde. Igen, man ascenderer. Karma er lært. Cirklen er sluttet. 10-10 death. Cirklen er sluttet, og nu sker der noget nyt. Altså, du kan simpelthen mærke det her kald. Muligvis mærker du det faktisk allerbedst, hvordan du er forbundet, når du har dine hverdagssysler, når du går ind i trummerummen, når du gør det her gentagende gange. Her bliver der udstukket. Men lidt ligesom den her Mozart-effekt af, at når man skal forstå det større billede, så spiller man lige billiard. Det er lidt på den måde, de taler lige nu. Lad os se, hvilken engel der så står der bi i øjeblikket i denne her tid. Cassian. Lige præcis Saturn. Når vi snakker om det, Ascension, Saturn, den karmiske livslektie, tålmodighed og tid og erfaring. Han har mundbind på. Så det kan sagtens være, at du er ascenderet eller har færdiggjort din karmiske cirkel her i den her coronatid. Men lad os se, måske betyder nummer 18 noget for dig. Mediator. Og meditator. Det er... Den er nemlig også lidt aloof. Altså den er også sådan lidt distant, lidt fjern. Og sådan er trukket væk fra mennesket. Altså sidder lidt i skjul. Den er sådan lidt mystisk. Jomfru,
Det er Saturns engel. Den kan bringe tårer og sorg til dem, som har fortjent det. Og der vil jeg bare lige sige, at det er jo en del af den store karmiske lektie. Det er også at give slip på store karmiske spørgsmål, som altså for eksempel kunne være ulykkelig kærlighed, vold, offerroller, bødel og alle sådan nogle ting. Vi har alle sammen været både offer og bødel. Nogle kommer ned med noget karma omkring penge, nogle kommer ned med karma omkring kærlighed. Så altså det at kunne give slip er en virkelig, virkelig stor del af det at ascendere. Så altså tud. Hvis du har haft et halvt år, et år, altså hvis du har tudet under hele corona, du har ikke en depression, jomfru. Du er i gang med at smide nogle virkelig voldsomme karmiske smerter fra dig. Fordi at du er blevet klog nok nu. Du er den i familien, som kan træde ind i lyset, som kan rumme, altså at bære de her enorme længsler eller enorme skyldfølelser. Så græd. Det renser solarplexet op, og her er med den gule farve. Her står det endelig klart. Vejen frem er også den gule farve. Det er trygheden til solarplexet. Det er egoet, der bliver renset. Og husk på, når du græder, altså bare køb sådan en stor boks Kleenex der med balsam på, altså, så det er rart at sidde og tude, at når du gør det, så er det det samme som at le. Det er de samme muskler, det er den samme release-effekt simpelthen, jomfru. Det er også, han er også god til ligesom at få balance i de her tilsyneladende kaotiske situationer. Altså det her med at kunne være moderat i sit indtag, moderat i sin udtryk. At kunne være moderat, altså at man ikke ligger ude på nogen af fløjene. Man er ikke for meget, og man er ikke for lidt. Og det kan lige præcis være et en karmisk tematik, at være for meget eller være for lidt. Så handler det rigtig meget om det her med, at du skal prøve at sørge for med englen her at være upartisk. Og lad eventene ligesom bare tage deres eget forløb igen. Altså rigtig meget af det her med karma handler jo om at kunne give slip. Og altså også give slip på kontrollen. Jomfru, ej, men ja. Kunne give slip på kontrollen. Jo mere du giver slip på kontrollen, jo mindre angst får du. Det er en contradiction, fordi det meste angst handler jo om, at man er bange for at tabe kontrol. Så det kan man arbejde på. Og hvis det er rigtig svært, så tilbage til udgangspunktet. Mød den behandler eller en anden behandler. Find en behandler, du har tillid til at arbejde med din angst. Eller arbejde med din karmiske karmisk healing. Sådan nogle ting der. For det gælder om at trække sig så meget, at du faktisk ikke selv er en del af situationen, men at du ligesom udspiller den, lader den udspille af sig selv. Jomfru kan jo godt have tendens til at ville tjene, at ville hjælpe, at ville mente, at ville gøre, at ville blende. Så prøv at lade være med det. Det er nogle gange en bjørnetjeneste, om ikke andet for dig selv, altså dit system, men i hvert fald også for de andre, som er i gang med at lære deres lektie. Udfordringen er to live in the world but be not of it. Altså simpelthen, når man ascenderer og man siger, jeg er en sjæl, som har en menneskelig oplevelse, i stedet for, jeg er et menneske, som har en sjælelig oplevelse. Og lektien er, at livet fortsætter alligevel. Så smækkede døren op bag mig her. Det er jo virkelig vidunderligt. Lad os se, om vi kan få nogle andre kort på her, for ligesom at forstå, hvad det er for noget. Måske er det det,
at du har lært at trække dig og bare sidde lidt og vente i spænding og se, hvordan udspiller folks scenarier så for dem. Hvad sker der, hvis jeg trækker mig? Hvad sker der, hvis jeg ikke er interplayer, eller hvad hedder så noget? Hvad sker der, hvis jeg bare står her på sidelinjen og betragter? Måske har du kastet dig ud i sådan noget som fotografi, eller en eller anden form for registreringsarbejde, som du kan tjene penge på. Jomfru, det vil være dejligt. Lad os se. Igen, altså også at betragte surdejen vokse, altså at kollapse og se livet gro. 4 mønter. Ja, simpelthen stukket, den kom jo på hovedet, simpelthen stukket pipen ind. Altså du har simpelthen trukket antennen ind til dig selv, og er nu opmærksom i stedet for at projicere og være ude hos alle de andre, har du simpelthen trukket den lidt ind. Og ligesom sådan pejler lidt nedad i sådan, hvad foregår der i mit ubevidste? Husk, at vi har jo satellitter op i rummet, og vi har bosat os på Mars, og alligevel ved vi ikke, hvad der foregår under havets overflade. Vi mangler 80% af jordens, altså af jordens overflade under dybet. Som vi, altså, så det er noget af en udfordring. Nogle gange lettere at være der, end at være dybt nede. Så ro, vær med dig. Jeg tager den i Extended, hvor vi læser den videre. Magikeren, ikke også? Har man lært lektion? Ja, det har man. Slangen. Du har simpelthen taget din udvidede opfattelsesevne og sat det omkring livet på dig selv. Ved de her fragmet her. Så dem hjælper. Tag den i Extended og snakker videre om den. I får en dybere læsning af situationerne, hvad hver enkelt kort står for, hvilken lag man kan pille af, eller hvad man kan, hvilket tæppe man kan kigge ind under. Jomfru, det står nede på linket for Gumroad. Det koster 111 kroner, og der kan du jo hoppe med ind, hvis du synes om det. Hvis vi slipper hinanden her, så tusind tak, fordi du bruger din energi sammen med mig. Jeg elsker det. Vær sød og like, subscribe, del notification bells og skriv. Skriv endelig, fordi din energi kommer mere i spil. kommer med ind i kortene, når du gør dig bemærket, kan man sige, i energien, at du viser intentionen, at her er jeg. Jeg vil gerne læse. Så er det meget lettere for mig også og få dig ned. Så tusind tak. Nyd sommeren, der kommer. Nyd din periode, hver end tidspunkt, du ser det på. Sommer, vinter, efterår. Same, it's a grid. Vi ses. Hej.